Nummer 75 fra startsignalen Esben Christian Esbensen. Start nummer 76 er klar på banen. Postmand. Start nummer 77 er klar i snusen. Det er Janne Algren. Og start nummer 78 er klar på opvarmning. Start nummer 78 Esben. Så var det nummer 16. Fejlrøgende 4 for overskridelse af fejlfri tid. Tiden var 60,5. Her er en invitation til jer alle. Invitationen er til åbent hus i Herskabsstalden, og det er i dag og i morgen fra kl. 12 til kl. 15. Herskabsstalden er en historisk perle fra 1858, hvor I kan se det flotte bibliotek og de rigtig mange fine vogne. Den flotte stald med spildtog og meget højt til loftet. Herskabsstalden er helt klart et besøg værd. Det kan vi jo ikke se, fordi jeg er jo ikke færdig.